Hvad laver de tibetanske munke egentlig i Aarhus der på det tidspunkt? Hvad laver munke? Hvad laver tibetanske munke? De spiller jo happy jazz. Kan det det? Ja, okay. Nå, men hvad så har du så ledet der sammen med dem? Er det så fordybelse i meditation i et kloster oppe i bjergene og sådan? Det er så der, og du har... Meditere, Kasper. Altså, vi plejede jo at få en pils, når vi er færdige med at spille. Ja, men der er munkene. Hvem var jeres leder så? Var det så Dalai Lama, eller hvor var det henne? Nej, det var Papabu. Papabu? Ja, han var som en far for mig. Jamen, så er du heller ikke